Hej. Ja. Hej. Nej, jeg går til at smide. Ja, jeg vil bare lige sige til jer derude, SB han er bedre end mig, det er også klart. Men jeg havde faktisk en hytte før ham, men den blev jeg væk fra. Ja. Lækkert, jeg har noget på. Kul. Er det her sand, eller hvad er det? Jeg har fundet jern. Jern! Det gider jeg heller ikke. Hvorfor er der så meget jern og kul lige her? Er du gal, der er meget jern? Jeg kan jo bare lave jernarmor. Eller må man ikke det? Hvor lækkert. Nu så også hurtigt det her. Hvorfor kan jeg ikke bare finde noget normalt? En stack af hvad? Har du noget cobblestone? Er det ikke mega svært at fælde cobblestone her? Fordi jeg kan i hvert fald ikke finde noget som helst cobblestone. Hvordan i alverden skal vi... Er det... Men så skal vi over en anden mine, SB. Vi skal jo ikke have sådan en lortehakke her. What? Stone pickaxe der. Tak. Okay. Jeg skal... Den her... Rigtig god. Det er en rigtig god episode. Hvis I smider et like, så gør I SB meget glad. Ja, vi bliver rigtig glade. Ja. Jeg har 7 jern. Det ved jeg ikke. Lige nu fokuserer jeg ikke på at rank up. Jeg vil bare gerne have jern. Det er billigere. Ja. Hvis det kostede 25 kroner ind på rejsen, så havde jeg ranket op for det. Ja. Er du røv armor? Nu. Jeg er mega hunting efter jern. Ja, det er også det. Jeg har 8 indtil videre. Ja, det kan jeg godt forstå. Vi skal først teste. Så er det godt, så skal vi også blive nogle iron armor builds. Nu synes jeg kun, jeg kan finde kul. Der var jern. Er det jo egentlig ulovligt på Globus? Okay. 365. Så. 2 sekunder. Så skal jeg sætte min computer til opladning. Nej, jeg havde den lige ved siden af. Jeg vidste, at den ville gå tør på et eller andet tidspunkt, og den var lige ved at gå tør, så jeg havde den ved siden af mig. Det plejer jeg også at have, men det er fordi lige nu der skulle min telefon lægge til opladning.
SB, kan man egentlig sælge det her sand? Ja. Hvorhenne? Ja, jeg er hen ved minen. Hvor er du? Det kan jeg ikke. Ja. Jeg tog bare den lette måde sådan. Ja, rigtig gerne. Nej, Esben, jeg har 10 jern på mig, jeg må ikke dø. Esben, det her det tager os begge to. Hvad hvis jeg siger? Ja, men jeg skal ligesom have solgt det her kul. Esben, hvor er det? Nej, og jeg tør ligesom ikke gå, fordi der står 3 jernarmor, guys. Rimelig meget. Nej, jeg kommer. Nej. Hvor er de? Husk, når jeg skal spise. SB. Jamen, den er god. Ej. Hvor meget er det nu en hytte, den koster? Vil du adde mig til din hytte? Nå. Hvorfor kan jeg ikke komme ud? Nå, du... SB. Add mig. Kan du ikke bare lukke mig ud? Jeg skal ligesom lige finde en hytte. Holy chan. Nej, SB! Din kodord. Jeg skal finde en hytte. Der er en... Den er røv. Nej, den er dårlig. Her er der en hytte, der er god. Men der er ikke nogen kister derinde. Ja, jeg har 490. Det har jeg gjort. Ja, der... Og der laver melon seeds. Lækkert. Hvorfor? Jamen, det er det eneste, jeg ligesom har af seeds. Hvor er du henne? Hvor er du henne, SB? Bare skriv lige i chatten. Hvor lang tid har videoen varet indtil videre? Ja. Ja. I minen. Ja. Ja, bare rundt den af. Ja.